Book 2 58 Kropsdele Jeg tegner en mand Først hovedet Manden har hat på Håret kan man ikke se Ørerne kan man heller ikke se. Ryggen kan man heller ikke se. Jeg tegner øjnene og munden. Manden danser og ler. Manden har en lang næse. Han har en stok i hænderne. Han har også et halstørklæde om halsen. Det er vinter og det er koldt. Armene er kraftige. Benene er også kraftige. Manden er af sne. Han har ingen bukser på og ingen frakke på. Men manden fryser ikke. Han er en snemand.